Hej, jeg hedder Stefan, og jeg er ansat ved Fyns Kranudstyr. Jeg vil i dag fortælle jer om en mulighed, vi har på vores hjemmeside fku.dk, som omhandler løfteå. Vi har i Fyns Kranudstyr lavet løfteå siden 1969, og i dag bliver de produceret på vores egen maskinfabrik i Aalborg. Løfteå kan fås i utrolig mange forskellige størrelser, og vi laver løfteå i dag med en VLL helt op til mange 100 tons. I dag vil jeg prøve at vise jer lidt om, hvordan man finder mulighederne for de her løfteå. Når du går ind på fku.dk, kan du vælge op til venstre den, der hedder produkter. Så går du ind under løfteå, hvor du kan se, at der kommer nogle forskellige muligheder. Vi prøver her at gå ind under det, der hedder justerbart løfteå. Under de justerbare løfteå har vi 95 forskellige modeller. Ude til venstre kan du lave en filtrering, som passer til lige nøjagtigt dit behov, hvor du kan vælge alt efter hvor mange kilo, overfladebehandling og størrelse løfteået skal have. Vi prøver her at gå ind på det model, der hedder et multiløfteå, som vi har fra 3 tons og helt op til 50 tons. Multiået kommer frem her, hvor du kan finde en beskrivelse, alle produktspecifikationer, du får en masse brugbare billeder, og så er der faktisk i bunden muligheden for at se en lille kort video, hvordan man bruger det her multiå. Så har du nogle spørgsmål omkring løfteå, eller har en speciel opgave, som kræver en kundetilpasset løsning, så tag endelig fat i mig eller en af mine dygtige kollegaer.